Dag, jeg hedder Jack, og jeg vil gerne fortælle, hvordan et harmstøj er opbygget og sikkerheden på et harmstøj. Jeg vil starte med, at man har en svinge som den her. I forskellige størrelser, alt efter hvad type hest man kører med. Så et harmstøj består af en svingel og en svingel og en harmstok, og det bliver til et harmstøj. Altså en svingel, en harmstokke, som bliver til et harmstøj. Det her det er et tospandsharmstøj, og det består af, at man har to svingler på, en nærmerhest, som er den unge hest, en fjærmerhest, som er den gamle hest. Og det der er lidt specielt, eller som normalt er ved et harmstøj, det er, at det her det hedder en klyver, og det er det man hæfter redskabet fast i. Når man sætter det i midten, så trækker begge heste lige meget. Så hvis man har to gamle heste med, så er det en god idé at sætte den i midten. Men hvis man får en ung hest med, som måske bliver hurtigt træt, eller ikke er vant til at trække, så kan man flytte den herover. Og det vil sige, så går den unge hest for langt hamme, og så er det den gamle, der skal trække lidt hårdere end den unge hest. Så er der noget, der hedder sikkerhed. Og det vil jeg lige vise jer, hvordan at man kan teste et harmstøj. Hvis man skal teste på, om en svingel er god nok, inden man bruger den. For det første, så skal der ikke være huller i. Den skal være intakt. Og det her, det skal sidde fast. Det skal ikke være løst. Og så skal der ikke være huller i. Så lægger man det på en sten eller noget andet. Normalt siger man bare skal stille sig op og lave et lille hop. Så skulle den faktisk være god nok. Den her burde være god nok. Men jeg vil ikke køre med den, når der nu er hul i. For hvis du er ude at pløje eller noget andet tungt, og du rammer en sten, så knækker de altså. Og hvis man har en ung hest med, at det knækker, så kan det gå grueligt galt. Det kan det også, når det er gamle heste. Så findes der forskellige typer svingler. Normalt i gamle dage, så er det lavet i træ, og det er asketræ. Og det er det, fordi det kan give sig. Asketræ er det eneste træ, der kan give sig. Det bruger man både til harmstøjer og til vognstænger. Så kan man også lave dem i jern. Ligesom den her. Den knækker ikke. Så skulle det i hvert fald være noget dårligt jern. Så vil jeg lige vise her bagpå. Jeg har et tospand her, hvor der kun er et hul i, det vil sige, det er, der kan de kun trække lige meget. Men her bagpå, der er der en jernskæring. Og det vil sige, at hvis træet knækker, og den her jernskinne er på, så vil det ikke flyve op i bag hestenes. Altså det vil ikke flyve op i benene på dem. Og det vil jeg lige vise, hvordan man kan se på den her. Hvis den her harmes, den knækker, og hesten trækker, så vil den her simpelthen flyve op i hesten. Hvis nu der var jern på, så vil den formentlig vil den bare, jeg skal lige vende den rigtigt her, sådan her, vil den bare knække sammen og blive så ægte render op i hesten. Så sådan noget lort her, det skal man altså ikke køre med. Det er fuldstændig åndssvagt at ødelægge sin heste på sådan noget her. Der er kun én ting, og det er sikkerheden. Og det er sikkerhed frem for alt, og kun sikkerhed. Så mens vi er ved harmstøjene, så vil jeg lige vise, hvordan skavlen skal sidde. Vi forestiller os det her harmstøj her. Eller vi kan også tage den svinge her. Den skal trække noget her, det vil sige, at hesten går foran mig nu. Jeg kan lige flytte noget af det her. Altså hesten går foran mig, den går her. Så er der det med skavler. Altså, i gamle dage, når man kørte i marken,
så brugte man reb. Det skal ikke være nylon. Det skal være det allerbedste, eller det man faktisk, det bedste man kan bruge, det er hamreb. Ikke nylon. For nylon det brænder, det kender vi alle. Hvis vi har haft en nylonreb i hånden, og enten har en hest eller en ko i, og det begynder at løbe, så brænder det altså i hænderne. Det vil genere hesten, og det er noget rigtig skidt at bruge. Man kan også godt bruge læder, men læder var dyrt dengang, så derfor brugte man reb i marken, og læder når man kørte for vogn. Men nu er det, når vi skal i marken, så har vi skavlen liggende her. Og som vi kan se, så er der en lykke på her. Den er splicet her, hvor man kører jo simpelthen. Altså har lavet en lykke her i, hvor den er splicet, hvor man kører den igennem her. Og så sidder den jo sådan her. Så skal den vende, så den her lykke er opad. Aldrig den anden vej. Og det er fordi, når man lægger den på, hvor der er mærket af her, så lægger man den på her, stemmer til. Sådan der. Så sidder den korrekt, og så får den den anden side. Når den så har trukket hårdt, rigtig hårdt, så bliver det her rigtig stramt. Hvis ikke den sidder sådan der, så kan du ikke løsne det. Sådan her, der kan man lige løsne det. Og det er uanset hvor hårdt hesten har trukket, så kan du altid løsne det og få den af, hvis der skulle ske noget, eller hvis du er færdig til fyraften. Hvis I vender den forkert, og hesten vil trække, hvis den går frem, eller der sker noget, så kan I aldrig løsne den. Der vil altid være træk på den her. Så det er helt ukorrekt at gøre sådan her. Det skal være sådan her. Og som jeg nævnte for jer før, der er kun én måde at spænde for på, og det er den rigtige. Tak.